og disk, og det lummer stue. Smid det over bord, vi starter på en frisk. Derude fang lykken, der med og fisk. Træk en gammel sweater på, og lad bare skikke. Vi er nu endelig kommet hen til Adamsens Fisk, og står nu ude foran en af hans 3 restauranter. Han har denne sushi-bar, som kun har åbent i sommersæsonen, og en take-away og en fiskebutik. Vi er nu Jeg gider lege, du lille fiskerby. Mange glade minder gemmer jeg om dig. Jeg gider lege, dit navn har verdens ry. Mit mål det er, at alle folk i Danmark spiser mere fisk, og især fra Adamsens Fisk. Vi startede her i 1967 i vores lille bitte flå lokale, og nu har vi udviklet os til, at vi har sushi-bar, Skaldyr Sushi-bar, og vi har udendørsservering, og vi har en gro, og vi har detailbutik med en kæmpe detailbutik. Der er både dejlige kollegaer, en god boss. Man kan bare kigge ud af vinduet og se alle skibene. Vejret forandrer sig, vandet forandrer sig hele tiden. Meget dejligt. Og vi er også meget ude i sådan noget som udenlandske fisk, hvor flere kører det danske, og vi prøver at køre ud i noget mere eksotisk, som, ja, hvad er der, papegøjefisk med, fordi det skulle se tun, blue marlin, rødsnapper, rødmuller. Som folk siger, man bliver, hvad man spiser.